Action. God dag og velkommen til Marco TV. Jeg er reporter John Olsen. Jeg kommer ind ad døren nu her. Klokken er 17:17. Og det er lørdag aften. Jeg var simpelthen ved at falde i søvn. Jeg spiste det med stisterpølse med 2:30 tiden. Og jeg lå og blånede sådan ret voldsomt. Så vågnede jeg ved 4-tiden, og så tog jeg simpelthen tøj på, og så gik jeg i Netto. Jeg købte en pose chips, sådan en surcreme, 12 kroner, med en flaske med 3 kroner, så jeg havde lige 6-7 kroner mit pung. Så jeg har stadig ikke brugt nogen af mine penge, jeg har fået udbetalt. Jeg har heller ikke brugt min Mastercard, der er måske lige til en mælk eller en dansk vand i morgen, søndag. Jeg har tænkt på, hvis jeg lige bare køber en enkelt eller to eller tre småting hver dag i Netto eller hjemme, så får jeg styret min shoppetrang. Men nu jeg har været... Det er fuldstændig, jeg gider som ikke at vaske op nu. Men det havde jeg så ikke regnet med, da jeg kom til Fursøen. Så det var godt nok. Jeg er faktisk lidt tørstig, da jeg lader lige... drikke noget cola og sige skål og bro lørdag aften. Yes, skål og god lørdag aften. Jeg vil lige hælde resten. Så er der en flaske mere, 3 kroner. Den kan jeg jo sælge i morgen og købe en liter mælk. Så skal jeg bare af med en 5'er, der er der jo nok på mit kort. Hvis der ikke er det på mit kort, så har jeg jo 700 eller andet på Danmark. Jeg vil lige smide... lad os lige, jeg skal stemme kameraet, jeg lige putte... Cola mere kundskabet. Jeg tager lige derfra. Det kan jeg altså ikke lige gøre med en hånd. Så... ja, vi kan også lægge en dansk vand mere i. Men det var så en dejlig cykeltur. Jeg helst ikke filmet sådan lige tæt på, hvor jeg bor, fordi jeg er jo blevet kendt på YouTube. Der er jo mange, i hvert fald børn og unge, der kan kende mig, så jeg ved ikke, hvor mange år jeg kommer til at bo her. Det kommer måske aldrig til at flytte væk herfra. Yes, jeg har lige fået slæbt... lagt en cola ind, og jeg lagt en dansk vand med. Så lægger en dansk vand. Denne her, hvad du er, det er bare sådan almindelig vand. Jeg tror jeg godt, bare vi kan smide ud. For nu. Så har jeg 6 kroner, den er ligget herinde over 14 dage. Det er bare almindelig postevand. Så kan jeg jo gemme sådan en dansk vandflaske, når der er tom. Det vil selvfølgelig være meget nemmere, at jeg bare drak den vand, så skulle jeg ikke slippe alt det der vand fra mig tilbage. Så. Men når jeg begynder at cykeltræne, så tager jeg selvfølgelig postevand. Så begynder jeg ikke at slippe dansk vand med. Det kan da godt være, at jeg køber de der små halvliters dansk vand. Det kunne da godt være, at jeg skulle have sådan en iskold dansk vand med brus med min rygsæk, når jeg cykler. Ja, men jeg købte en pose chips, så det kan godt gå i gang. Det er lørdag aften, så jeg skal selvfølgelig ikke spise chips. Det gør jeg så alligevel. I dag har jeg som sagt ikke betalt en krone på min husleje og regnet ud, så det kan jo meget nemt gå galt. Hvis jeg går i byen nu, så bruger jeg 4.000 kroner. Så har jeg ikke penge til regninger eller til afdrage lån. Så går det altså. Det er bare en gang, jeg skal gøre det, så går det helt godt. Jeg siger, det er bare en gang. Jeg skal bare skide på det hele og gå i byen og bruge 1-2-3.000, bruge en masse penge og taxa hjem. Og så har jeg altså ikke penge til at afdrage lån. Så får jeg ikke betalt med lån, og så ryger jeg det hele til rykker, advokat og fogedretten og alt muligt mærkeligt.
Jeg kan nok redde noget af det, hvis jeg gjorde det. Jeg kunne nok ringe og lave en aftale. De kan jo se, at jeg har betalt 3 år. Hvornår de kan jo nok se. Jeg kunne nok lave en aftale, og jeg bare fortsætter med at betale næste måned. Men hvis jeg kunne lave sådan en aftale, at jeg kunne bare få 1 måneds pause på de lån, det vil hjælpe mig sygt meget, det ved det. Hvis jeg bare kunne få 1 pause, det kan jeg sige på ikke alle kreditorerne, men hvis jeg bare kunne få 3.000 ekstra bare 2 måneder, det vil hjælpe mig sygt meget. Men det gider jeg ikke begynde på nu. Det så skal man tage og lave alle mulige aftaler. Så har jeg jo misforholdt de lån. Så kan det være, at lige pludselig så kan de ikke huske, at man indtaler og får lov til det, og så opsiger de lån. Det skal man altså ikke gøre. Yes. Skal vi lave lidt kort? Kan I have en god lørdag aften, og jeg vil bare se Netflix, og så har jeg så også en lang søndag. Og så er det mandag morgen, 1. april, så bliver huslejerne alle de lå trukket. Yes, det er det, jeg venter på. Yes, god lørdag aften. Kort.